Hvad er det egentlig, du stresser over? Det kan lyde som et enkelt spørgsmål, men jeg synes faktisk, det er et vigtigt spørgsmål. For stress er sjældent kun én ting. Det kan handle om reel arbejdsmængde, for mange opgaver, for lidt tid, for meget ansvar. Det kender de fleste, der engagerer sig i arbejdslivet. Det kan også handle om hverdagslogistikken, altså familie og unger og økonomi og aftaler og alt det, der skal hænge sammen i hamsterhjulet. Og nogle gange handler det om noget mere grundlæggende. Det kan være mening og retning, eller følelsen af at være kommet for langt væk fra sig selv og sine værdier. Hvis der reelt er for meget, så skal der selvfølgelig handles på det. Så handler stress også om prioritering, rammer, restitution, grænser og nogle gange konkrete ændringer i arbejdsliv eller hverdag. I mit eget liv, der ser jeg også stress i et ret bredt perspektiv. Jeg forsøger faktisk at vælge en mere bæredygtig work-life balance, selvom det nogle gange også betyder, at jeg må prioritere noget, der kan have konsekvenser, men som for mig er nødvendigt. Jeg lader også visse ting ligge og vente, til der faktisk er tid til at handle på dem. Og så prioriterer jeg masser af både bevægelse og ro. Det kan være tennis, som jeg er ret glad for. Det kan være gåture, yoga, qigong, meditation og åndedræt. Og ikke som sådan en slags mirakelkur eller frelste metoder, men fordi det støtter mig, og fordi det gør mig mere glad og rolig, og også klar til at være til stede i arbejdslivet. Men til pointen her, metakognitiv terapi har faktisk givet mig et vigtigt og et ekstra perspektiv for stress. For stress handler kun sjældent om det ydre pres. Det handler ofte også om, hvor meget tid og opmærksomhed tankerne om det hele faktisk får. Bekymringerne, grublerierne, katastrofetankerne, overvågning af kroppen kan det også være. Eller følelsen af hele tiden at skulle løse det hele mentalt. Så metakognitiv stressbehandling handler derfor ikke om at ignorere virkeligheden eller det ydre pres. Det handler om at ændre dit forhold til tanker og til de indre oplevelser, du har. Så det ikke hele tiden får lov til at forstærke presset, som jo er der derude. Når tankerne ikke fylder helt så meget, så bliver det faktisk oftere lettere at se klarere. Hvad er det egentlig, jeg reelt skal handle på? Hvor og hvad er det egentlig, jeg skal justere i mit liv? Og hvad er tanker, bekymringer og alarmberedskab, som jeg ikke behøver at følge hele vejen? Og for mig er det netop styrken ved metakognitiv metode i arbejdet med stress. Ikke at det forklarer alt omkring stress, men at det hjælper med en vigtig del af stressen, nemlig den mentale overinvolvering, der kan gøre et presset liv endnu mere presset.